Goddag. Mit navn det er Tarik Hussein, og jeg har en besked til jer. Tirsdag den 8. november, der bliver der i Gellerup afholdt en meget, meget vigtig konference, som går ud på at klarlægge, hvordan vi kan få flere og flere unge i arbejde og beskæftigelse generelt. Tallene de taler deres tydelige sprog. Mere end 25% af unge i belastede boligområder har ikke et job eller en uddannelse, når de er 25 år. Og derfor er det et problem, som har en stor konsekvens, både for jer som individer, for jeres lokalområde og for hele samfundet som helhed. Derfor håber jeg rigtig, rigtig meget, at I vil komme med og være med den her dag, hvor unge skal hjælpe unge og komme med idéer og forslag til, hvordan vi kan forsøge at løse nogle af de her udfordringer i fællesskab. Jeg kommer til at facilitere hele arrangementet, og håber, at I også vil være med den dag. Mange tak. Mama, soon in me see, all I hear is he can't snore, get her up deep.